Jeg har valgt 5 af de her poseringer der, og jeg har valgt toeren, som der købes en ny varebil, som betales ved en overførsel fra kassekreditten med 150 kroner. Og da kassekreditten er en passiver, så skal vi kreditere de 150 over ved kassekreditten her. Og da vi køber den her bil her, eller den her varebil her, så debiterer vi det i biler, de 150 kroner. Og så har jeg valgt 3'eren. Og det er, at der optages hos finansieringsselskabet Caphouse AS et langfristet lån, der overføres til MJ Sports kassekredit i Erhvervsbanken AS med de 200. Og da det er et langfristet lån, som også er en passiver, ja, så krediterer vi over i det langfristede lån herover de 200 kroner, og da de så kommer over, de overføres til kassekreditten, så debiterer vi de 200 over i kassekreditten. Og så har jeg valgt 10'eren her, og det er indbetalinger for kunder, hvor beløbet er overført til kassekreditten, og det er 50 kroner. Og det er indbetalinger for kunder, så det vil sige, det er tilgodehavende fra salg. Det vil sige, at de 50 kroner skal krediteres, og da så det er blevet overført til vores kassekredit, så debiterer vi de 50 kroner over vores kassekredit. Og så har jeg 7'eren, jeg har valgt, og det er konstant varesalg, hvor beløbet er lagt i kassen. Og da det er konstant varesalg, så krediterer vi det i varesalg, og det er så blevet lagt i kassen, derfor debiterer vi det over i kassen herover. Og så har jeg valgt 21, og det er årets privatforbrug overført til kapitalkontoen, og det er privatforbrug. Nu skal vi se, hvor den er henne i. Nå, men i hvert fald den krediteres, fordi det er privatforbrug. Hvor er den? Okay. Der er privatforbrug, det krediterer du, og da det bliver overført til, der står, at der bliver overført til kapitalkontoen, skal vi derfor debitere de 200 kroner over i kapitalkontoen. Og det var så de 5, jeg havde valgt. Og så har vi resultatopgørelsen. Og det er, at nu skal vi finde noget her og sammenligne med. Okay, nettoomsætningen, det er varesalget, som vi har fået i det her forløb. Og det er 2.160. Og det skal vi så minus med vareforbrug, som er 970. Og så får vi, og jeg har fundet sådan en model inde på Systime, som viser, hvordan sådan noget her det skal opstilles. Så det jeg finder ud af, at minus vareforbrug med vores varesalg der, så finder jeg mit bruttofortjeneste. Og mit bruttofortjeneste, det skal så minus med den konstante kapacitet-omkostninger, som er 860, som vi fandt ud af heroppe i E'eren. Så vi minuser de 1190 med de 860. Og så får vi vores indtjeningsbidrag, som er de 330. Og den minus med vores afskrivninger. Og det er 50 kroner. Og så finder vi vores resultat af primær drift, og det er 280. Og det minuser vi vores finansielle omkostninger. Og de er 25, vores finansielle omkostninger. Og så derefter finder vi årets resultat, som er 255. Ja. Og så har vi balance, og det er den her nede. Og der har vi, aktiver og passiver, som er balancen. Og der lærte vi det der med, at hvad der er passiver, og hvad der for det meste er passiver, og det der med, at det der krediteres sådan noget. Så det har jeg gjort her, og det over, og det skal give det samme for at gå op, regnskabet, så skal det give det samme, aktiverne og passiverne, og det gør de. Og så har jeg også
egenkapitalen, som jeg har regnet ud heroppe. Og der har jeg også fundet en anden måde, man kan regne det ud, for bare lige at være sikker. Og det er, som jeg har gjort her, hvor jeg har plusset alle mine aktiver sammen. Altså de 1160. Og dem har jeg så minus med de langfristede lån og kreditinstitutter og leverandører af varer og tjenesteydelser. Og da jeg så har gjort det, så får de 330, som er egenkapitalen.